Det er du nødt til. Nej. Jo. Ja, så sætter du ud bare ned. Teddy Claus, han spiser også. Ja. Så... Jeg tager en af de gode. Den er næsten så stærk. Ej, det passer jo ikke, jo. Jo. For jeg er bange for, at den er rigtig stærk. Du skal ikke røre dig. Jeg troede, du skulle sidde derovre. Nej, vi skal se her. Det er roligt til hinanden. Er det jer to, eller hvad? Jeg kunne godt tænke mig nogle hjælpemidler inden for rækkevidde. Jeg vil være sikker på, at der er noget mælk her et eller andet sted. Ja. Mælk og hvad? Stikker man banan? Ja. Ja, det er bedre. Jeg henter mælk. Lynende Skal du være med, Anders? Du ved, hvor hurtigt jeg er. I løbet af... Det kan ikke være rigtigt, at der kun er os to, der vil ødelagt vores mave. Jeg skal ikke... Vi lover, at i løbet af de næste 2 timer henter vi mælk. Nå. Skål. Ej. Så er det, I skal gøre sådan her, så. I må godt hænge ud af vinduet og sige... Jeg tror, I tager brillerne af. Nej. Den kommer rundt nu. Nej, Ej, det er god smag. jeg troede faktisk, at den ville være stærkere. Du kan bare tage en til, Stig. Jeg begynder nu at... Han er stærk. Er du sikker på, at det ikke var den stærkeste to? Den er stærkere end den, jeg fik af drengene. Nu kommer I lige med noget, når nu det går rigtigt, når det er rigtig stemt for jer. Og Sally, hun fortæller, at det allerbedste, I kan gøre, det er en halv spiseskefuld af det her ind i munden, og så spytte det ud. Bagefter. Jeg tror bare, du skal give Henrik det. Ej, jeg tror, du skal give Henrik en af de mørke der. Jeg tror, du skulle tage sådan en der i stedet for, for den er ikke så stærk. Så tager du bare en gul, Stig. Den er stærk. Jeg kan mærke, det hører nu. Har vi et glas også? Ja, en gul, Stig. Nej, det er bare lige, hvad jeg gør. Det er andet, Du må tage en gul. Er den god, den her, Henrik? Skal der? Den er ikke så skært. Skal lige have det der dig? Og min anden, jeg kan ikke få det. Jeg skriver altså til ham, det er Claus Tilly, der skal invitere dig ind. Ja, Okay, Stig. jeg kan ikke have taget mere. jeg kalder jeg buber. Hvorfor sidder du så roligt? Fordi det er stærkt. Jeg synes, det er stærkt nok. Ej, hvor er du irriterende, Stig. Når nu falder I i søvn, så propper jeg en op i røven. Er I færdige med at spise nu? Ja, jeg skal ikke have mere. Nej, tak. Jeg sveder bare af sted. Anders, skal du sove til? Jeg kan ikke. Jeg sveder bare af Se, du kan komme op med noget, der er stærkere, så må vi nøjes, jo. Ja. Godt gået, Stig. Og hvad sidder? Du skal have lov til sammen med Sture næste gang. Og... Ja. Jeg tror, Sture og Stig vil være godt par. Det er godt med. Tror jeg også. Henrik, du behandler Stig så jeg tror, den er god.